Tjek ned sammen, prøv lige at se, hvem jeg har her i baggrunden. Robert Schneider, super DJ og musikproducer. Og han får jo Christina Urbachs hestehal i hovedet og i øjet faktisk. Men bare roligt, Robert, det var kun et øjeblik. Nå, I to fantastiske mennesker, I har lige været med i mit program. Men vi skal selvfølgelig også lige høre lidt om sjove oplevelser fra jeres liv. Og jeg ved, at Christina Urbach, hun lægger ud. Jeg boede i Barcelona i 2008, og der var jeg ned i sådan en dansesal, hvor man kunne gå til dans. Og så havde de jo sådan en bal om aftenen, hvor jeg som op nordfra, vi drikker jo ret meget også piger. Så, så jeg var faldet i søvn ned på toilettet og var stangstiv dernede, mens at jeg så vågnede op dagen efter, alt lyset var slukket og... spjældet for og det hele, og så lige pludselig går alarmen i gang. Okay. Og så kommer politiet, og jeg står der, og jeg kan ikke tale spansk, og jeg har mega temperament, og jeg kan næsten ikke stå op, og så skal jeg stå og forklare mig ud af den der situation. Det var for sindssygt. Jeg troede seriøst, at de ville sætte mig ind og spjælde eller sådan noget. Men det blev du alligevel fri for? Det gjorde jeg. Jeg fik også her til hjem og så min tømmermænd ud. Det varede i hvert fald 3 dage. Hvad var det, 3 dage? Altså, jeg er ikke en, der har tømmermænd, men det var slemt. Men det lyder til, at du drak igennem dengang. Altså, er du lige så voldsom den dag i dag, eller hvad? Robert Schneider, han... Jeg har bare holdt nakken. No. Altså, jeg vil sige, at jeg vælger min dame med omhu. Altså, det er ikke fordi, jeg har mega tømmermænd, men jeg kan bare godt lide, at når jeg skal ud og drikke, at det så også har en mening med det, i stedet for at bare tage ud og drikke. Okay. For eksempel, at det er nogle venner, man er sammen med til noget specielt eller et eller andet. Det er ikke sådan noget, der... Så du sidder ikke drikke alene med hjemme. Har du nogensinde været ædru til noget som helst? Har du nogensinde været ædru til noget som helst? Altså, hvis du stod og... Ædru med ædru. Ja, lige nu der er du i hvert fald ædru. Men hvis du ser en fest, er der nogen gange... Jeg går faktisk meget op i, at hvis man skal leve af musikken, at det er et arbejde, og at man ikke... Så man er fuld hele tiden, det er bare meget... Men faktisk, det er ikke modsat, at man ser sig med arbejde, og at man ikke drikker, alkohol, når man er ude og optræder sådan noget, for eksempel. Og så når man er fandme optræder, så kan man... Ja, så kan man give gas, jo. Hvad med dig, Robert? Jeg er heldig, jeg drikker ikke, så... Du er simpelthen heldig. Jeg sidder bare hjemme og er kedelig, og... Jeg vil faktisk give ham ros, han kan godt tage til en fest uden at drikke. Det kan han sagtens. Altså, men det er han måske lidt... Han er ikke sådan ligesom mig. Jeg har jo aldrig smagt alkohol. Men altså... Men han kan så også tage til en fest og være streng med Cardi. Okay. Så han kan ikke det. Han kan begge det. Det er min tvillingbror. Ja. Roberto. Roberto? I grøn. Okay. Robert, har du nogle sjove, fantastiske oplevelser, du kunne dele med seerne her? Han trækker lidt på det. Ja, der er mange. Ja. Jeg ved ikke, hvad man må sige. Du må sige alt. Der er ikke men jeg tror, vi tager noget, som der er ikke særlig mange, der ved. Okay. Der var jeg ikke særlig gammel. Okay. Så nu er vi skal starte. Nu starter for ungdom, ikke? Okay. Jeg er også rockshow. Ja. Nede på Tankrogen, i gode gamle dage i 1982, da vi alle sammen var stiknarkomaner. Jeg var til rockshow dernede, og det var super fint og hyggede mig, og de gamle de havde lovet, at de ville komme og hente mig, når det var færdigt, og det var også super dejligt. Ja. På det tidspunkt var der jo ikke noget, der hed mobiltelefoner, jeg havde været 13 år eller sådan noget. Ja. Så da jeg, når jeg kom ud, så er der ikke nogen, der er mor eller far, der står og venter på mig. Okay. Så jeg bliver sådan lidt, nå, jeg gider ikke gå hjem, for der er alligevel 5-6 km. Jeg er dårlig. Følgende børn her. Ja. Så jeg går hen til den nærmeste politibil, som jeg finder. For dem kan man altid snakke med, dem kan man stole på. Ja, det er rigtigt. Har I en telefon, jeg kan låne, eller hvad kan man gøre? Fordi mine forældre... Meget autoritetsstor. Ja, fordi mine forældre, de har glemt at hente mig. Ja, okay. Nå, hvor jeg boede henne, jamen jeg boede der i Højbjergen. Nå, ja, men super fint, og så kom de med, jamen... Når de sidste mennesker lige sådan er forsvundet der fra Tankrogen, så ville de godt køre med hjem, for så havde de fyraften. Okay. Nå, tænkte jeg, det var det sødt af dem. Det ville jeg da meget gerne. Så jeg skulle bare ind på bagsædet. Det, jeg går ind på bagsædet, eller bliver åbnet op for mig til bagsædet, så går man lige nogle venner forbi.
Og de tænker så med det samme. Hvad har han lavet? Ja, og de prøver også op til politibetjentene for at spørge, hvad jeg har lavet. For jeg var altså sådan en sød, artig dreng. Ja, helt sikkert en artig dreng. Så jeg kom på bagsæden, og det var, så grinede vi lidt af det. Men det bedste ved det hele var, at det var, at jeg blev kørt hjem. Fordi de her to søde politifolk, ja, de ville jo sørge for, at jeg kom ordentligt hjem. Jo. Så de fulgte mig op til døren. Og, ja, okay. Og der er så en indkørsel, der er 40 meter lang. Så de går på hver sin side. Og jeg gik jo bare sådan for sjov, bare med hænderne på ryggen. Bare for at få sådan lidt mere autentisk ud. Bare fordi min mor vidste, at så når mine forældre lige sådan kom hen til døren, så fik de væk sådan en stor chok, at hvad jeg havde lavet. Og så var politibetjentet så søde og sige, jamen han havde egentlig ikke lavet noget, men I har åbenbart bare glemt at afhente ham. Og så blev de lidt rød i hovedet. Jeg begyndte at undskylde, og jeg var flad helt. Okay. Så er det politifolkens tur til at sige, hvad har I lavet? Ja, hvad har I lavet? Ja, okay. Så, ja. Så det er det, I kan få den her gang. Ja, jeg er jo tit på showet, så I må få de andre historier en anden gang. Ja. Vi får sikkert også besøg af Robert Schneider en anden god gang. Det skulle ja, gå under mig. Han er jo næsten blevet sådan en halv fast gæst i programmet. Men så med dig, Christina, har du et guldkorn mere her til sidst, og kan fyre af til serien? Et guldkorn? Jamen altså, Robert Schneider, Christina Hurbak på tur, det er jo et kæmpe guldkorn. Ja? Ja. Og I har jo lige udgivet den her nye single, som folk Revenge, begynder. Som er online ja, nu her. Link i bio, tryk til højre, ja, op og ned. Ja, swipe. Swipe højre og venstre, bare lidt til dig. Fedt. Jamen altså, så skal I jo alle sammen ind og lytte til det her nye nummer. Det er rigtig godt. Ja. Og Christina, hun giver jo den gas med hendes smukke stemme der. Og Robert Schneider, han giver den gas med de fantastiske knapper. Ja. Så, men kan I nu have det? Ja, altså, I kan bare se, der er jo... jamen, der er god stemning her. Kom ud og se os til koncertet, det kan kun blive sjovt. Det kan blive sjovt, ja. 2040, når corona er over. 2040, det tror jeg også, det er. Så tjekker det omkring, det tjekker det omkring. Nå, jamen, kan I hygge det ud? Hej, hej!